Velkommen her på Gartnersvinget 11 i Lyngby. En smadret hyggelig lille villavej, som er lukket, hvor børnene kan lege på og hygge sig ud på vejen med forskellige aktiviteter. Selve huset her er et rigtig fedt hus, hvor at du har forskudt et plan, som giver en rigtig fed effekt. Men lad os starte hernede i stueplan. Den nuværende ejer har her i stueplanen åbnet op, så man har et køkkenalrum, hvor der er rigtig god plads. Både køkkenplads, men også god spiseplads. Der er en utrolig god lofthøjde her. Der er faktisk lige omkring 3 meter op til loftet. Det giver altså en rigtig fed fornemmelse. Og man føler, at der er rigtig gode pladser. Så har du her fra køkkenet, har du direkte udgang ud til haven. Haven er sydvendt, og det vil sige, at solen den står op den her vej og kører hele vejen og går ned bag naboens hus her omkring klokken 7:30. Fra køkkenet her går man direkte ind i stuen, hvor du har en hyggelig park, og silkeblændsparkettet det fortsætter videre her. Jeg nævnte lige, at der er forskudte plan, og det vil sige, at du har forskudte niveauer, som giver en ret fed effekt. Du har nogle værelser her, og så har du værelser ovenpå også. Så en børnefamilie vil ikke føle, at man sover alle sammen på samme plan, men man kan fordele sig på forskellige plan, så man føler, at man ikke bor lige oven i hinanden. På det her plan, der har du 3 værelser. Har man ikke brug for 3 værelser, kan væggen mellem de 2 værelser her lægges ned. De er ikke bærende. Der er 2 badeværelser i huset. Der er et på det her plan, og så er der et på næste etage også. Der er gulvvarmehoved og badekar. Så er der hvis man vælger at bruge det her som forældresoveværelse, kunne man eventuelt tænke i, at det her kunne være walk-in closet. Her fra planen med de 3 værelser og går videre op. Og heroppe har du et kæmpestort rum, som i dag bliver brugt som kombineret forældre, soveværelse og kontor. Heroppe der har du både walk-in closet og badeværelse med brus. Og faktisk, selvom at vi er så højt op, så har vi stadig en rigtig flot lofthøjde. Husets tag er blevet skiftet inden for de seneste par år, og derudover så har du en kælder, hvor du har fin vaskeplads i bryggers. Du har et viktualierum og et disponibelt rum ud over det med masser af skabsplads. Jeg håber, at det her det kunne inspirere jer til at komme ud og se på Gartnersvinget og i hvert fald få en god fornemmelse for det her med de forskudte plan. Og hvis I har nogle spørgsmål, så lad mig endelig høre, så sidder jeg klar til at besvare jer. Hej.